television. We are the world's only video music channel in stereo. I'm Martha Quinn coming up the Doors. Eurythmics, Robert Plant video, and Graham Parker talking to MTV. That in the news. MTV, musikfjernsyn 24 timer i døgnet, i farver, i stereo. Hele USA vil have MTV. David Bowie vil have det, Pat Benatar og The Police. America, demand your MTV. I want my MTV. I want my MTV. I want my MTV. MTV, music, television, video, music, 24 hours a day, and it's stereo. Oh, baby, make it hurt so good. Call your cable company and say, I want my MTV. MTV er uden sammenligning den vigtigste mediebegivenhed i 1983, både hvad fjernsyn og musikindustri angår. En fjernsynsstation, som fra et lille studie i New York, sender rock'n'roll-video alle døgnets tider, fortæller musiknyheder, afholder konkurrencer, har berømte gæster i studiet og viser reklamer indimellem. Da stationen åbnede i 1981, troede ingen på ideen, men folkene bag den skabte, som det hedder i mediesproget, et format, som var en enkel og genial kombination af billede og lyd, en kombination, der næsten er vanedannende for, som det også hedder i mediesproget, den unge målgruppe mellem 14 og 34, der sidder klistret til skærmen op til flere timer hver dag. Some places don't have music television yet. You're watching MTV right now. Aren't you glad you're one of us? Og hvordan forklarer man så, hvad det er, seeren sidder og kigger på? Om det fortæller en af mændene bag stationen, Les Garland. MTV is 24 hours of rock and roll utilizing video clips supplied to us by rock and roll bands. MTV er 24 timers rock and roll video, som vi får gratis fra de forskellige grupper og deres selskaber. Små 3 minutters film med sange, som vi spiller omtrent, som man gør på radiostationer, bare med den forskel, at du kan se sangene. And we're playing them just like phonograph records are heard on radio. Only you can see. Og hvad er det så, du får at se? Ja, det kan være Peter Gabriels mystiske Shock the Monkey, David Bowie som forfører en orientalsk pige på en strand i solnedgang på China Girl, Prince som iført lyserød paljetfrakke, danser på en scene og mere end antyder af Little Red Corvette, mere med kvindelige kønsorganer end med bilmærker at gøre, eller Billy Joel som 50'er rockstar på Tell Her About It. Og det går stærkt. Videofilm er en daglig billeddosis, affyret for fuld tryk, en konstant billedstrøm fuld af fart og farver. Videofilm er popkultur med smarte rockidoler, smarte biler, smarte guitarer, smarte papmad, smarte piger i smart lædertøj. Lige nedenunder den glitrende, tillokkende overflade handler sangene ofte om kedsomhed, fremmedgørelse og dommedag nu, avanceret sex eller mennesket fanget i sin egen mekaniske, fremmedgjorte storby og high-tech-tilværelse. Men lige meget hvad, det når aldrig at blive kedeligt. Helpful hints for a more natural way of life. One. Put watermelon on your face. 2. Eat organic food. 3. Watch MTV in stereo. You can't stop rock and roll. You can't stop rock and roll. MTV, music television in stereo for a sound ecology. Og selvom du ikke er klar over det, så er du allerede med i MTV-udviklingen, hvis du bare har den mindste interesse for, hvad musik var, er og vil blive i fremtiden. Også selvom du aldrig nogensinde har set så meget som den eneste videofilm. For MTV har allerede vist sin indflydelse på pladebranchen og industrien. Grupper som Men at Work, A Flock of Seagulls og Duran Duran er blandt de første grupper, hvis succes på det amerikanske og dermed internationale salgsmarked direkte kan føres tilbage til MTV. Duran Duran solgte for eksempel næsten ingen plader, da deres LP udkom i USA, før MTV viste deres video til sangen Rio. Og Jim Matta fra Duran Durans pladeselskab siger lige ud. I don't think there's a serious artist in the music industry today that can effectively compete without visual support.
Jim Matta siger, at ingen musikere inden for pladebranchen i dag kan konkurrere på markedet uden støtte fra video. Og han tror, man kommer til at opleve en ny slags musikere, der også er skuespillere. Der findes to slags videofilm, de som er filmede koncert- eller studieoptagelser, hvor musikerne spiller og læbesynkroner sig gennem en sang. Og den anden slags, som er concept videos, film med en gennemgående idé, handling eller tema, hvor musikerne så optræder, og på den måde bliver de skuespillere, Jim Matta taler om. En gruppe som Fleetwood Mac har betalt nogle af Hollywoods bedste filmfolk til at illustrere sine sange. Det samme gælder en mand som Billy Idol, som fik Toby Hooper, det er ham med Motorsavsmassakren og Poltergeist, til at lave sin Dancing With Myself video. Og Michael Jackson har investeret 5 millioner kroner i en 10 minutters film over sin thriller-sang, instrueret af John Landis, manden bag Blues Brothers og Bossen og Bosen. Og musikernes nye rolle som skuespillere siger Daryl Hall fra Hall & Oates. We try and show what we're like as people. We try and give a certain kind of personality that you can't get anywhere else. You can't see facial expressions in a live show. You can't see any visual, obviously, when you're listening to something. So we til koncert kan publikum ikke se vores ansigtsudtryk og vores mimik på scenen, siger Daryl Hall. Vi forsøger i vores videofilm at give udtryk for sangenes indhold, og ideen er, lyt til musikken, se hvad sangen handler om. Eftersom langt de fleste videofilm ikke kan købes i forretninger, er MTV's indflydelse enorm, for det er den fjernsynsstation, som gør sangene populære. Og det kan være ligefrem livsnødvendigt for en musiker at få sin sang præsenteret, hvis han vil slå igennem. Fra det lille, hyggelige studie i New York sender MTV uafbrudt. Målgruppen, de 14-34-årige, har måske en mærkelig musikopfattelse, som deres forældre ikke kan forstå, men den giver klar mening for MTV's chef Bob Pittman, som siger: With MTV, I think we created the first form that is a dramatic departure from traditional television. It's really a hybrid. It's not linear like normal television. We're not dealing with plot and continuity. We're dealing with emotion, which is an entirely new way to use that television set. The only people who can understand a new way to use that television set are the people who grew up with it. They like video games, which are a new way. They like home computers. Basically, people who've grown up with a TV in the home will accept almost anything over that screen. MTV er noget helt nyt, siger Bob Pittman. Det ligger langt væk fra almindelig TV, har ikke noget med almindelig handling og udvikling at gøre, er udflydende og kan i virkeligheden kun forstås af unge, som vokser op med fjernsyn, video og hjemmekomputere. MTV er ren følelse, der appellerer til medlevelse i alt, hvad der foregår på skærmen. Og hvor længe kan man så holde ud at sidde og kigge på de små film, hvornår man midt? Undersøgelser viser, at målgruppen bruger mindst en time til at kigge, ofte både 2 og 4 timer om dagen. With MTV Music Television all day, all night in stereo. Amina Blackwood. Alt kiggeriet har haft en dramatisk indflydelse på pladebranchens salgstal. Introduktionen af videofilm har vendt den nedadgående salgskurve, som branchen har levet med gennem flere år, så salgstallene nu stiger drastisk, også i områder, hvor der tidligere slet ikke var salg i de navne, MTV viser, for ved hjælp af kabel-tv og satellit bliver MTV sendt ud til 16 millioner amerikanske hjem samtidig. En anden undersøgelse viser, at pladekøberne er under mere indtryk af MTV end af radio, reklamer eller koncerter i deres pladekøb tilsammen. Fra New York til Los Angeles og alle byerne midt imellem, alle kan få lagt kabel-tv ind, og MTV har oplevet en tilgang på op til 1 million nye husstande på en måned. Videofilmindustrien har, ligesom Hollywood, allerede skabt sine egne store instruktører. Instruktører, der arbejder med budgetter på op til $100,000 for 3 minutter. En af dem er Steve Barron, som lavede Rod Stewart's Young Turks video. Og hvis man antyder over for ham, at filmen ikke ser ud til at have ret meget med sangen at gøre, ja, så er han ikke uenig. I try to be quite abstract. It doesn't necessarily follow what the song was about. And often we don't know what the song was about. We don't even ask what the song was about, because it's better as a to give your own interpretation. Jeg forsøger bevidst at gøre tingene abstrakt, siger Steve Barron. Nogle gange er det bedst slet ikke at vide, hvad sangen handler om, og bare lave sin egen fortolkning.
Men hvad siger Rod Stewart til det? I didn't think about doing this video until two days ago when we started doing it. And I feel it's got nothing to do with the song whatsoever. But don't worry about little things like that. Rod Stewart var ikke klar over, at sangen skulle laves til video, indtil et par dage før optagelserne begyndte. Han lyder ikke til at have noget imod at lægge sin sang i hænderne på en mand, som selv prøver at finde ud af, hvad han mener, Rod Stewarts sang handler om. Videoen, siger Stewart, har ikke noget som helst at gøre med sangen, men den slags små ting skal man ikke bekymre sig for. Sangeren Randy Newman er ikke lige den, man forestiller sig optræde på video. Han er kendt for at være tilbagetrukken for sine tekster og bidende satire, men hans sang bliver ikke spillet særlig ofte, så han havde også brug for en video til at gøre reklame for sin nye plade. Og Newman er bange for, at en ny måde at sælge musik på vil få betydning for, hvem der overhovedet kommer til at indspille plader. There's a lot of pretty people on there, you know, groups with a pretty girl in them or a bunch of pretty boys in them that are going to have more access to the airwaves. Alle de kønne piger og drenge vil få nemmere adgang til medierne, siger Newman. Jeg sidder også selv og glor på en flot pige i flere minutter, uden at ane, hvad det egentlig er, hun overhovedet synger om.